med August og Grønær. Vi starter med vores velkomstsang. Jo. Sådan her. Syng så! Jo! Okay, så synger vi. Nu eller også må du ikke afslutte med. 1, 2, 3, 4. Grønær, gerne papegøje. Grønær, han er klar for sine øje. Grønær, ja, du får se. Bum! Må jeg komme med til forestilling? Bau! Hvorfor? Så kan du lege dig. Bau! Nå, i dag skal vi møde blandt andet den kendte Hanne! Og jeg har pizza! Og som allersidst, børn elsker chokolade! Yeah! Nå, ja, det her er min lille ven, Malte Rasmussen. Er det ikke det? Godt. Okay. Og vi skal starte med at hilse på herre Panne! Hej herre Panne. Hej. Hvordan sker den? Jo. Vil du noget at skure? Ikke foran kameraet. Du har et sæde tand med pizza og chokolade, mens vi venter på vi starter. Og vi tager lige dine andre venner med hjem. Hvad med mig? Pizza! Og chokolade! Ja. Nu skal jeg lave en kæmpe blanding. Chokolade pizza! Godt så. Er der nogen, der vil smage? Nej. Ja. Nej, jeg vil smage. Nå. Nu siger vi farvel til herre Pizza. Nu siger vi farvel til herre Pizza, ikke? Hej, pizza. Så har vi herre Pan på chokolade. Han har kun sin indpakning. Gå nu væk, Julia. Pizza, han er billig. Nå, så har vi herre Pan her. Han er beskidt. Skyld ham lige. Okay. Men... Ej, hvor er I dårlige. Så tager vi den her. Og vi skal lave et tryllnummer med den her. Jeg giver ham noget sag. Du skal trylle. Jeg kan trylle Maxes. Sådan tager jeg tryller. Vi tager den her. Så tryller vi den om til en bog. Du skal ikke tage bogen op endnu. 1, 2, 3, nu. Det er Flip-Companions græsrødder. Ja, græsrødder. Den er ikke. Der var ikke med ved det. Men, Julia, du er ikke med. men, Jeg hører ikke med i teater. jo, det er vores fine kulisse. Nå. Nu skal mig og Grønært og Malte, vi skal synge farvelsangen, og det er den altiders Grønært. 1, 2, 3, 4. Grønært, han er en gammel